velkommen til komponisten. Mit navn er Trygve Johansen, og det her er jo en programserie, hvor vi dykker ned i danske komponister og finder ud af, hvordan de arbejder med musikken. I dag har vi fået besøg af Baldur Molhamsson. Ja. Baldur. Ja. Velkommen til. Tak skal du have. Baldur. Ja. Hvad er det, du gør? Jeg spiller på halm. Jeg spiller på halmballer. Du spiller på halmballer? Ja, det gør jeg. Ja. Jeg har faktisk taget en med her i dag, som jeg lige synes, du skulle se. Næh. Ja. Og det er ikke en hvilken som helst balle. Den er meget fin, den Ja, balle. det er en rapballe. Ja, det ligner næsten ikke en balle. Nej, det er det, men det er det. Det er en rapballe, ja. Det er en rapballe. Det er en balle af græs og andre grønne afgrøder. Og så kan du se, det karakteristiske ved den, det er, at den er tætsluttet i flere lag plastik. Nå. Og det gør den altså endnu mere spændende at spille på. Jamen, hvad gør det for lyden? Jamen, det gør det sådan mere sådan centralt. Det er en central lyd. Ja, det er ja. Så det er faktisk en central lyd, du arbejder. Ja, fordi jeg arbejder fra midten af. Okay. Og ud. Du arbejder fra midten af ud. Ja. Ja, men Baldur, Ja. hvor har du fundet den balle? Ja, den er fundet på en mark. Den har du fundet på en mark? Ja, det har jeg, Ja, okay. Men den er sindssygt fed. Ja, den er, Og jeg synes, den er flot. er du klar til at høre? Ja. 3, 4. Det er den centrale lyd. Ja. Ja, det kan jeg fornemme. Så går vi længere ind. Hold da op. Ja. Nej, nu bliver det stort. Så går det ud. Nej, nu bliver det stort. Ja. I Gud. Jesus. Du lille kineser. Ja, det var alt, hvad vi nåede for. Komponisten i denne omgang. Lyt med i næste uge. Tak for i dag, det var en fornøjelse. Hej. Ja, hej. Hej.